sagde hun også i går. Nå, hvordan går det med mig og Pia? Ja. Hun er lige blevet udskrevet. Du ved godt nok hvorfor. Og det var godt at høre. Ja, vi havde en lille skænderi i går. Hun tog det sgu ikke så pænt. Men er det okay, jeg går her? For jeg skal sådan noget familie noget, så jeg smutter nu. Ja, det er fint nok. Jeg har God tid. Ses. Pia? Pia, nej. Jeg mener, du må ikke gøre det her mod mig. Tilgiv mig. Pia. Fuck. Surprise, motherfucker.